Koncentrera. Du var selv ude om det. Troede du var udødelig, derfor kom det bag på dig. Er der noget, der kunne få dig ned med nakken? Nu er det forfra op i bakken. Er du stadigvæk klog til at gå distancen? Sats alt og tag chancen. Eller er du blevet bange? Fanget i en angst for at miste balancen. Husk, hver dag er en ny dag. Glem din nederlag, for den blev du syg af. Ryk fremad, bryd dine grænser. Fuck hele verden, hvem fanden skulle bremse dig? Fuck hele verden, hvem fanden skulle bremse dig? Rejs dig op, for du ikke noget offer. Nej, det er ikke synd for dig. Kom op for din første stilling og stå på egen ben. Men tør du at gøre det, før det er for sent? Eller vil du hellere lade din stress sætte sig fast midt ind i din brystkast? Nej, det er ikke noget fysisk. Det er alt sammen ind i dit hoved. Det er alt sammen psykisk. Du er i krig med dig selv. Slip din fortid og befri dig selv.